flere problemer. Den dag det skete mellem mig og Margrethe, blev hun taget på sengen, kunne hun ikke se. Sikke en ballade, fordi hun fik et par flade, som på fransk manér. Så til jeg lige. Eller på godt dansk. Luk døren efter dig, mand. Det trækker. Hun var smuk og dejlig, bare en eneste i sår. Jeg var 45, manglede et par hår. Vi blev gift i kirken, næste år kan være. Jeg fik hjertedame, ved en kæmpe ben. Vi er børn skal lege, jo jeg fik den der. Men betalte prisen, selvom det var svært. Jeg kom hjem for tidligt, så det en mund og leg. Han røg ned ad trappen, og jeg gik samme vej. Og den dag skete mellem mig og Margrethe, gik jeg ind på en snejde for at dulme mit tænd. Og når der ikke jeg forstod, jeg jo ikke troede, at det var fint. Dum om det. Hey, go ahead and smoke.